Velkommen til Snævneværelset. Jeg hedder Christoffer. Jeg sidder med min bil på vej til Roskilde. Vi skal ned til en større virksomhed, som har to afdelinger i Danmark. Danæg, som skal have tilbud på snerydning. Vi filmer ikke selve mødet. Vi tager lige lidt dernede, og når vi er færdige og sådan fremdeles. Så skal vi til Gladsaxe Handicap-tilbud senere. Og så har jeg lidt flere møder i dag, hvor I ikke er med, men samlet set bliver det en god dag, det er jeg ret sikker på. Vi er jo i gang med at gøre klar til snævnesæsonen. Det er dejligt koldt udenfor, vi har 16 grader her til morgen, så det bliver koldere og koldere for hver uge nu. Så følg med. Sådan en kunde, som vi kan tilbyde, ligesom Danæg, som har to lokationer eller flere lokationer rundt omkring i Danmark, det er sådan nogle kunder, vi elsker at have i snevagten. Typisk fordi, at vi har en stærk konkurrencefordel i og med, at vi er landsdækkende, så kan vi gå ud og servicere kunden på flere lokationer rundt omkring i landet. Det er der nogle af vores konkurrenter, der ikke har. Så det udnytter vi selvfølgelig og prøver at lave et prisstærkt tilbud, hvor vi byder på flere afdelinger samtidig. Fordelen for kunden er jo, at de kun har en kontaktperson, et firma til at servicere flere lokationer rundt omkring i Danmark. Og det kan de jo udnytte, både ved at få større aftaler og så at få den her samme ensartede service rundt omkring i hele landet. Det vil sige, at de skal ikke tænke på, er det nu det samme, de har i den ene lokation frem for den anden. Så det er noget, det vi rigtig godt kan lide at give tilbud på. Nå, så blev vi lige færdige med mødet inde hos Danæg. Dejlig stor virksomhed, der ligger her i Roskilde, her, som også har en afdeling i Jylland. Her der havde jeg fokus på noget med antallet af kørsler, selvfølgelig noget med prisen og så driftssikkerhed. Her havde man mange lastbiler på parkeringspladsen, der kom på bestemte tider af døgnet, som skulle aflevere æg til produktionen. Og store virksomheder er selvfølgelig super afhængige af, at der bliver ryddet sne til tiden og døgnet rundt. Nu har vi en god fordel her i Roskilde, der har vi en god effektiv drift, som har kapacitet til at tage nye og også større kunder ind. Og det har jeg selvfølgelig tænkt mig at gøre brug af i mit tilbud. Sådan så, at jeg får afleveret noget til kunden, der til deres tilfredshed. Nu må vi se, hvad de siger. De har nogle dejlige ramper, de har nogle arealer, som gør, at man skal tænke sig lidt om, og det er jo noget, det vi godt kan lide at arbejde med. Nu tager vi til Jim hos Gladsaxe Handicap-tilbud, og lige tager et møde med ham. Så følg med. Kom ind til Jim fra Gladsaxe Handicap-tilbud. Jamen, så er jeg færdig her med mødet med Jim inden for Gladsaxe Handicap-tilbud. Der var nogle smårettelser til tilbud, som vi lige skal twitche lidt på. Det laver jeg færdig i dag med det samme, sender det til ham i aften. Og her får de selvfølgelig tilbud fra to konkurrenter på pladsen, så de er sikre på, at de har den rigtige pris på jobbet. Det er jo altid det, jeg anbefaler alle kunder, det er at få nogle flere tilbud ind. Nu kører vi lige over med nye lokaler, lige for at se, om der er klar til, at der skal håndværkere på nu her om lidt her og skifte noget gulvtæp. Så følg med. Jamen, kom med inden for at se vores nye lokaler. Det synes jeg lige skal se. Følg med. Så det er meningen, der skal stå snevagten lige her. Kom ind for. Der skal jo lige lidt håndværkere på først, men ellers er vi jo færdige her om 14 dage, er planen. TDC har været her og installeret internettet, så nu skulle det snart være klar. Jamen, så er vi færdige i dag i dette afsnit af Snævneværelset. Jeg håber, du vil se med igen næste gang her fra vores nye lokaler, hvor vi snart flytter ind. Og vores konkurrent er ved at måle op nede hos Gladsaxe Handicap-tilbud, selvom de er lige så skarpe som os, må vi se. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej.